Så, det var adgangen til databasen. På det her tidspunkt, der har jeg allerede installeret driveren. Så jeg har gennemført alt det her terminalsover. Jeg har også sat Java ClassPath i min, hvad hedder det, MATLAB Prefdir. Så, det er forudsætningen for, at det næste går godt. Men når vi så ellers har gjort det, så går vi op under apps. Og hvis I trykker på den her drop-down-pil, så kommer alle de her apps, I kan bruge. Vi kommer til at finde ud af senere, hvordan I selv laver jeres egne apps, der kan ligge herinde og så videre. Men i første omgang, så scroller I bare helt ned i bunden, og der ligger Database Explorer. I kan trykke stjernen heroppe af. Det betyder bare, at den ryger op som favorit. Hvis I fjerner stjernen igen, så ryger den væk fra favorit. Men bare tryk på Database Explorer, og så kommer den frem. I første omgang, så skal I ind og definere en ny databaseadgang. Det gør jeg ved at trykke på ny heroppe af, og så hvilken type, og det er så JDBC, det er den driver, I skulle gerne have installeret. Heroppe i toppen, der skriver I simpelthen bare et eller andet navn, og det er jer, der bestemmer 100% hvad vi kalder det her. Det er bare jeres navn for den dataadgang, I laver nu. I den næste, der vælger I MySQL. Læg lige mærke til hernede, at der står en fejlmeddelelse. Det er fordi, jeg ikke har nogen SQL-server, men MySQL derimod, den har jeg. Så der står ikke nogen fejlmeddelelse. Gør der det hos jer? Er der noget galt med jeres installation, og så skal I lave det om igen. Så kommer servernavn og portnavn og alt det der. Der skal I bare skrive, hvad jeg har skrevet inde på opgaven. Servernavn, det er simpelthen den fysiske server, hvor databasen ligger. Den hedder database for free.net. Username, det står også inde på hjemmesiden. Og password står der også. Så nu har jeg ligesom udfyldt basisadgangen. Så meningen her, det er, at I skriver, hvor ligger serveren henne, hvilken port tilgår I med, hvad er dit brugernavn og hvad er jeres adgangskode. Når jeg gjorde det, så var jeg lige prøvet at trykke på test, og bare lige tjekke, kan vi overhovedet komme igennem med de oplysninger, vi har angivet. Det kunne vi godt. Den melder svar tilbage. Hvilke nogle databaser er der så derinde af? Det skal vi så ind og lege med lige om et øjeblik. Nu trykker jeg på save, og nu er jeg forladet en, der hedder fisk. Som en sikkerhed, så skal vi lige indgive passwordet igen, så vi skriver nok det samme password igen. Og så tager det lidt tid, men når vi ellers kommer derinde af, så vil vi så komme ind til selve database datasættet. nu kan I se, der står ikke rigtig nogen tabeller henad, det er fordi vi ikke har lige valgt, hvilken database vi er i nu. Så hvis vi trykker på den her lille uanselige knap, så får I hvilken nogen, der ligger derinde af. Det er den, der hedder ASSAT. Og så kommer de tabeller, der ligger inde i min database lige nu. Nemlig MGH Data og MGH Desk. I den opgave, vi skal igennem lige om lidt, der skal vi fat på to variabeltyper, nemlig patient-ID og arterielt blodtryk. Og de kommer simpelthen frem her. I kan se, at vi får et preview. Der er 36.000 dataposter i den her tabel. Vi ser de første 25 her. Så de indeholder patient-ID, og så indeholder de arterielt blodtryk hele vejen op og ned. I kan også tage tiden, hvis I har lyst til det. Så står det simpelthen bare, hvor lang tid der er gået. Men den fjerner jeg lige i første omgang, og så ser jeg bare ind til de her to. Heroppe af, der vælger I så, hvor data ligesom skal hen. Skal de i en cell array, skal de i en matrix, skal de i en struct, eller skal de i et table? Lad os bare bruge en table, fordi det er nogle gange en god struktur til database, opslag og anvende. Så kan jeg trykke på import, og gør jeg det, så er det fuldstændig ligesom min data explorer fra sidst. Så ryger jeg det bare ind som en variabel i min, hvad hedder det, workspace. Med de poster, der nogle gange er i den. Men det kunne godt være, at I ville lave det her gange flere, så det kunne også godt være, at vi sagde, nej, jeg vil faktisk gerne tage det her ud som et script, og se, hvilke kommandoer skulle der til, for at det undgik at bruge det her grafiske værktøj, og bare direkte importere dem. Så jeg trykker på Generate Script, og så kan I se, så får jeg et script frem, og en title, som jeg bare kan gemme, så hvad jeg har lyst til. Den sætter nogle præferencer, I kan se. For det første har jeg bedt om at få table-retur. Den angiver de, detaljer, der skal til for at kunne connecte til min database. Det står sletter den for en sikkerheds skyld mit password. Det kan vi bare skrive ind igen. Det er sikkert med sjovt, at den lige sætter det. Og ellers så kommer der hernede og siger, hvordan opretter forbindelse til den. Og I kan se, de to variabeltyper, jeg bad om at få lige før, jamen der er den bare spyttet ind her fra den her server. Så bliver det spyttet ud i en eller anden output variabel, og vi kunne kalde den her for data. Og så er vi færdige. I opgaven her, der skal I også have fat på en anden tabel, og det er egentlig bare at kopiere herindefra og sige, hey, lad os kopiere de linjer her. Og sige, hey, nu skal vi have data fra databasen.
Nå, det skal vi fra en anden tilbage. Hvis vi lige går tilbage i vores database Explorer. Så kan I se, at der var to tabeller, nemlig MGH Data, men der var også en, der hed MGH Desk. Hvor at vi får at se beskrivelser på alle patienterne. Og den her MGH Desk vil jeg gerne have hævet dataen fra nu her. Så det var derfor, jeg kopierede linjerne lige før, så nu vil vi gerne have fra MGH Desk. Selve connectionen, det er egentlig det samme. Hvis vi bare siger, at jeg vil have samtlige celler, så kan vi bare skrive stjerne. Eller ikke samtlige celler, samtlige kolonner. Og nu er det så fra ASZ-databasen, men nu hedder den ikke MGH Data, nu hedder den MGH Desk. Så henter vi curse, det er så bare en kommando til at opsætte, hvordan vi ændrer data. Så henter vi faktisk data, og så lukker vi forbindelsen igen. Og til sidst, så spytter vi data ud i den sted hen, og nu kan vi kalde den her desk. Og så lukker vi det tilbage til adgangen, og så clearer den de her connections. Så hvis vi kører det her, så vil jeg altså på det første få en variable herud, der hedder data, og få en variable herud, der hedder desk. Og igen, den har gemt alle mine adgangsoplysninger her, så skulle der være nye data tilgængelige, så kører jeg bare den her script igen, så får jeg opdateret de sidste nye data fra min database helt automatisk. Lad os prøve at køre den. Og jeg ser, den tykker lidt. Og outputtet på det her, det bliver en datatabel med 36.000 poster, der indeholder den her patient ID og blodtryk. Og så er det descriptions på selvsamme database, hvor vi får nogle ID'er og nogle, sex, altså mænd eller kvinder, og deres fødselsdato. Så det var en lille hurtig introduktion til, hvordan man vil sige for at hæve data ind.